Hvad så der, Jusako her? Vi spiller Minecraft på min server, så det skal sgu nok blive hyggeligt. Ja, og I må undskylde med ekko og sådan, fordi at vi sidder lige ved siden af hinanden, og så er det den eneste måde, vi kan få det til at virke, det er, hvis vi bruger Skype. Så. Ja. Så er det sådan lidt nederen. But YOLO! Ja, skide være med det. Det må jeg lige leve med den her en gang. Vi gider ikke lige at rykke væk fra hinanden. Altså, sådan så vi har lukket dør det hele. Så alt for lang tid. Ja, det gør det faktisk. Vi skal både finde forlængere ledninger og det ene og det andet. På grund af, ja. Ellers så kan jeg ikke sidde uden for min dør. Jeg sidder bare derude og sådan helt forever alone-agtig. Ja, og husk, hvis det er, I gerne vil se noget, som jeg laver, så skal I bare se min video. Vil I gerne se noget, Jacob han laver, så skal I se hans video. Jeg laver ikke noget så særligt spændende lige nu. Jeg smider gravel. Jeg smadrer sten. Til mit forbandede hus, som jeg hader overalt på verden. Grund af det kræver så meget sten. Jeg viste dem lige min pickaxe. Og så lavede jeg bare lige den der med fløjtet, mens jeg var slet ikke efficiency enchanted til level 100. Ja. Nej, 1000 hedder det. Enchanted til level 1000. Nej, det er snyd, det må jeg nok hellere lade være med. Ja. I kan lige se mine ting og sager her. Okay, fuck. Okay. Jeg har sharpness IV på mit iron sær. Så har jeg på min iron pickaxe unbreaking 3, og så var der efficiency 3, som faktisk bare var efficiency 3, ja. Og så var der, er der min diamond pickaxe, som har unbreaking 1 og efficiency 2, og så har jeg en masse med. Og i den her episode, det er sådan den første Minecraft episode, jeg sådan kommer til at lægge ud fra den her server, som hedder Jabscraft. Den er åben for alle, husk den er dansk. Så, ja. Den er beregnet til danskere, og vi har ikke taget hensyn til englændere. Eller andre. Vi laver den lige om. Så er den normal igen. Hvad er normalt? Min pickaxe, så har den ikke enchanted efficiency med 1000. Nu har den 3 som sådan noget. Kom vand. Har jeg ikke nogen blocks virkelig? Sådan der. Jeg mente, at der var en masse kul her omkring. Kom vand. Fjern jer. Sådan der. Okay, du siger til vand, at de skal fjerne. Altså, at det er i flertal. Ja, Rune, jeg er mærkelig, okay? Jeg troede, det var mig, der var sprogspasseren. Nej, du er ikke sprogspasseren, du er sprogspasseren. Ja, det ved jeg da godt. Og undskyld, at jeg ikke lægger noget sprog ud, men jeg har ikke nogen computer, der er god nok til at kunne køre det lige nu. Fordi den computer, hvor jeg plejer at køre det på, som ikke er den her, fordi den er alt for meget lort til at spille den, den gik ned på grund af virus. Ja. Det er pænt irriterende. Den trojanske sti er altså ikke sjov. Var det den fik, eller? Ja. Træls. Så jeg må vente her til foråret, hvor det er, jeg får en ny computer. Hvor det er, så kan jeg begynde at lave spor igen. World of Warcraft, det ligger jeg heller ikke så meget ud med. Men det kommer sgu nok. Altså her i aften, vi skal nemlig sove sammen, så der kommer vi nok igennem lidt af det hele. Ja, der kommer nok en masse videoer op. Ja. Forhåbentlig. Det er ikke sikkert, men det kan godt være. Det håber vi. Kan vi sige så meget sammen. Ja, det er altid hyggeligt at filme til jer derude, og alle der ser med på vores kanal, I er selvfølgelig alle sammen fucking awesome. Fordi I gider at se vores videoer. Det betyder rigtig, rigtig meget. Ikke det her lortevand. Ja, jeg hader vand. Eller undtagen lige det der røvhuller fra Jakobs klasse. Eller nogen af dem. Du ved godt, hvis de sidder og ser den der video her, så dør de. Men du også det der. Skal vi have Det kan vi ikke godt gøre det senere. Oj. Fail placeret sten. Hvad? Akavet. Mm. Kommer Runes mor bare ind midt i det hele. Det var sådan, hvad så? Skal vi ikke have madrassen ind? Det sidder bare sådan lidt. Nej. Optager lige nu. Vil du være venligst gå? Ja.
bare lige til, efter vi har optaget. Det vil være dejligt. Tak. Creepers. I skal fucking dø. Sådan der. En creeper. Det var begge. Skulle jeg gå op og bygge videre på et hus, eller skal jeg bare blive ved med mig? Jeg fylder lige det her tag ud. Har du egentlig noget kul? Jeg har noget kul. Nej, men der skulle gerne være der er sådan nogle steder, hvor der var voldelig meget kul op i taget og sådan noget. Nede i vores mine. Jeg har lige løbet forbi noget, ved jeg. Så der er stadigvæk nogle af de områder tilbage. Jeg mente ellers, jeg havde ribbet dem alle sammen. Altså, der er en hel masse lige her, hvor jeg står. Jeg tror lige hurtigt, at jeg kommer hen til dig. Der er der i hvert fald en masse her oppe i taget. Bare du husker at sætte sten igen, for jeg kan simpelthen ikke have, at der er huller i taget. Ribbing! Jeg får sådan en hel OCD, du ved. Ja. Og jeg tror virkelig også, at jeg har OCD. Det kan jeg godt love for. Fordi jeg skal bare have, alting skal se perfekt ud. Der skal ikke være nogen fejl og sådan noget. Sådan skal jeg bare have det. Ej, hvor jeg hader det. Ej, på nogle punkter har jeg også OCD, på nogle punkter har jeg ikke. Eller også, hvis jeg sidder og ser på mine hænder, så hvis den ene finger, den er længere end den anden, så prøver jeg at rette dem tilpas. Altså, så meget OCD har jeg. Altså, det er sådan lidt Jakob, er du klar over, hvor dumt det der det er? meget, meget dumt, jeg ved det. Ja. Jeg overvejer virkelig at gå over og lægge alt det her sten, jeg har på mig i kisten. OCD for the win. Ja, det skal vi nok. Rune, der er noget mere kul herovre, hvis du skal have det. Halleluja. Jeg sætter bare noget mere tag. Åh. Lige her, hvor jeg står. Jeg kan se, der er sådan lige to huller i taget, hvor det er. Jeg kan se dig. Der er også noget kul lige her, hvor jeg står. Fedt. Ja, godnat. Jeg bliver nødt til at spise råden kød for at overleve. Det æder bank min neder. Nej, det behøver du ikke. Jeg har masser med. Har du? Ja. Yeah. Mad i store dele. Jeg kommer lige hen til dig så. Har du brug for mere mad? Jeg har kun råden kød. Hyggelig frokost i går. Så får du lige 32 melon. Værsgo. Du gider... Det er frugt. Gider vi ikke have. Nej, det er faktisk et... Vandmelon, det er faktisk et bær, men altså... Det er delen med et stort bær, kan jeg så lige sige. Meloner er bær, det er lidt mærkeligt at tænke på. Men det er det. Men det var på grund af, at jeg har den der kugleform. Og så er det også fordi, at det vokser på buske. Creeper, Las Vegas. Der er mere kul herovre, men nu har jeg lige dækket det til. Fuck, det lyder godt. Wetzone. Ja, det var der også. Det glemte jeg bare lige at sige. Vi siger bare lige, at jeg vidste, at det var der, ikke? Ja, det kan vi godt der sige. Der er mere kul herovre, hvis du vil det. Hvis du vil have noget. Jeg har faktisk også selv brug for kul. Jeg tror, jeg tager det her. Mit kul. Og jeg tror, jeg har et par enkle kulblokke liggende hjemme i mit hus. Når du laver det om til blokke, så fylder det måske ikke så meget, eller hvad? Nej. En gang der havde jeg sådan en bunker af kul, det var derfor, jeg lavede det om til kulblokke. Ja, jeg havde seriøst også bunker af kul på et tidspunkt. Ja, det var den gang, hvor vi virkelig bare minede. Det var sådan en dag, jeg tror, vi sad op til klokken 5. Ja, vi sad i hvert fald mindst 3 timer bare hakket den her mine ud. Det er også derfor, den er blevet så stor, som I kan se. Ja. Og derfor, der spawner monstre. Ej, det er faktisk, det er en pænt god det er en rigtig måde at god skaffe på XP og sådan noget. alt muligt, som man får fra mobs. For eksempel dine edderkoppeøjne, som du skal bruge til dine potions og sådan noget. Ja, det er nogle gift potions, som jeg elsker. Overalt på jorden. Jeg har ikke mere cobblestone. Fuck. Prøv af, jeg skal bruge dem til at provokere Jakob så grovt. Hey! Hvad? De dræber dig ikke, de skeder dig kun ned på et halvt hjerte. Ja, fucking... Jeg har jo lige... Eller vent, nej, hvilket hjerte? Hold din kæft. Hold din kæft og skyd dig selv. Ej, her i aften, der kommer vi nok også til at spille lidt eller sådan. Det får vi at se. Ja. Kommer an på, hvad vi har lyst til. Jeg er begyndt at spille Lee Sin. Ja, jeg har begyndt at spille Sion. Og jeg har næsten råd til Vi. Som er den, han er i gang med at spille op til. Så jeg der ikke ved det. Skal jeg bare...
Rune. Au, okay. Rune, prøv lige at komme her. Der er en zombie med et ironsværd bag dig. Rune, prøv lige at komme med her. Synes du, jeg skal hakke det ud, sådan at det her det bliver sådan helt fladt, alt det der det forsvinder, eller synes du bare, jeg skal hakke den her? Bare hakke ud, så det hele det bliver fladt. Så hjælper jeg dig. Redstone. Det kan du få, hvis du vil. Ja. Du er vist den, der har mest brug for redstone. Jakob, han er taber til redstone. Gider du fucking look? Der er mere herovre. Yeah. Du sagde bare, at jeg var en taber til redstone. Det var sådan lidt... Fuck dig. Jeg siger bare, at du ikke kan finde ud af det. Ja, og det er også rigtigt. Cobblestone. Jeg har fucking mange stacks. Det er ligesom her forleden dag, der ribbede Okay, jeg også. så når vi har lavet det her hjørne her, så hakker vi ikke mere cobblestone her. Så hakker jeg nemlig videre herpå. Og jeg render lige hurtigt rundt og lige snupper diverse monstre. Det værste af dem. Og jeg er fucking noob til at smadre monstre. Og hvis I så kigger på mit level og så tænker, det kan umuligt være, hvad det hedder, selvskaffet, så siger jeg bare, jo, det kan det godt. Fordi til drop party, der kom bare en masse enchanting bottles, altså XP bottles, så jo, det kan godt lade sig gøre. Vi laver nogle parties en gang imellem. Ja, altså det, mit level er nemlig 268, og det var på grund af alle de der XP bottles, der blev smidt og sådan noget. Ja. Ej, hvis det var, jeg ikke havde så travlt med at enchante og sådan lidt, så ville jeg ædebringe mig også af højt level. Og jeg har brug for fakler. Det har jeg egentlig ikke. Helt faktisk, man kan ikke sige, at det er 100% selvskaffet, på grund af, at der har jo også været drop party med i. Ja, okay. Jeg sagde heller ikke, at det var selvskaffet, jeg sagde bare ikke, at det var snyd. Vi laver bare drop party sådan en gang imellem. Ja. Kommer lige an på, hvad vi har lyst til. Men nej, der må faktisk Altså, gerne være... I må gerne join serveren. Jeg lægger et link i, jeg lægger IP'en i beskrivelsen. Det skal jeg nok også huske at gøre. Fordi det kunne være så fedt, hvis så mange af jer som muligt joiner den her server her. På grund af, vi mangler altså spillere. Mhm. Og husk, det er en faction server. Ja. Hvis det er, vi ikke har fortalt det. Jern. Og jeg elsker faction server. Ja, det er så fedt, altså... Position, eller hvad det nu hedder, altså det der lort, hvor det er, men A, B, C og alle de der rank. Guld. Nå, prison. Ja, prison, det hader jeg så bare helvede. Jeg synes, der er ingenting at lave. Fordi man render bare rundt og miner og laver ikke en skid andet. Her der har man nogle flere muligheder. Man har selv lov til at bygge hvad man vil og så. Dejligt. Det er sådan dejligt ting. Men jeg tror måske jeg smutter ned her på et tidspunkt her i dag. Okay, der er 2 hekse alligevel. Hvad sker der lige? Din krop er bare fyldt med pile, mand. Hvad sker der? Og jeg er bare lige lige før der havde jeg en i ansigtet. Yes, endelig level 30, så kan jeg få opgraderet. Du spiste en pil. Det var hvad der skete. Og jeg tror virkelig, jeg skal have repareret alt min armor. Det er... Jeg har kun mine bukser er stadigvæk halvt. Altså det er kun mine bukser der stadig er halvt. Nå, på den måde. Ja. Altså der kun er halvt ødelagte. Alt andet derovre. Træls. Ja. Men nej, det er mange også holdt længe. Altså det var det første diarmer jeg fik. Så ja. Jeg ved ikke, hvor meget det her sæt det var for diamant. Wow, Skype-beskeder. Bliver du bombarderet med Skype-beskeder? Ja, der kom bare lige sådan 3 Skype-beskeder der. Det er jo bange med bare nederen.
Når man det ser ud til, ekkoerne er ikke så kraftige længere, men det er nok på grund af, at vi begynder at tale lidt lavt. Det kan godt være. Nå. Oha. Det kan godt være, at det måske er kedeligt at se den her episode, men det er fordi, det her det er en mining episode. Ja. Altså, Mega der kommer også episoder med mobslaying episoder, der kommer nok også building episoder, og så kommer der måske også, hvis vi er heldige fra mig, eller fra i hvert fald fra Rones side, kommer der redstone episoder. Ja. Der kommer ikke nogen redstone episoder for mig, fordi det Altså, det rager ham langt op i røven. Hvis jeg begynder på redstone, så ender jeg bare med, at jeg kommer til at springe hele serveren i luften eller sådan noget. Altså, ja, så kan du lige så godt bare gøre det på grund af, at du kommer til at lave en masse lort. Og jeg ved, hvad det er, jeg går rundt og laver. Jeg har set fra den bedste, eller en af de bedste, lige mod Gex. Og jeg er pisse ligeglad. Ja. Men det kunne jo godt være, at de andre det ikke var. Gex, han er sgu ikke lige mig. Ej, til dem, der godt kan lide redstone i Minecraft, så er han nok en folk rigtig godt kan lide. Ja. Jeg ved, der er også rigtig mange andre, der også laver godt redstone, men Gex han laver godt nok også. Men der er noget, jeg er rigtig træt af ved ham. Han laver ikke tutorial, så det er noget, jeg heller ikke gider. Hvad laver han ikke? Altså, han laver ikke tutorials, altså hvordan man bygger ting. Nå, tutorial. Ja. Jeg er ikke ligefrem den skarpeste til engelsk. Jeg kan godt, men jeg er ikke den skarpeste. Du er ikke den skarpeste kniv i skuffen, eller hvad man nu siger. Mm. Jeg kan ikke bruge en fucking bue. Jeg har allerede en derhjemme. Min hakke går snart ud. Ja, det gør min også. I starten af den her episode her, der var den helt fyldt. Nu er den ved at være gået ud igen. Den første, den gik ud. Nå. Så har jeg kun min diahakke tilbage, som har Unbreaking 1 og Efficiency 3. Mm. Jeg har enchanted alt mit armor til, hvad det hedder, level 30. Så jeg har pænt godt armor på. Hvor lang tid har vi efterhånden egentlig ikke filmet? Det ved jeg ikke. Men jeg har på fornemmelsen af, at der kommer vand efter det her. Nå, vi ser på, hvornår det er, vi vil stoppe. Det ser vi på. Ej, lortevand. Men i hvert fald, jeg kommer ikke kun til at mine den her episode, jeg kommer også til at skulle lidt op og vise lidt rundt. Så. Ja. Fordi de har jo ikke rigtig set vores hus, jo. Nej. Fordi den første episode, hvor vi havde tænkt os at filme os vise vores hus, den kunne jo ikke rigtig komme ud. Der var lidt små fejl. Ja. Og altså, men det kunne være, at vi måske begge to skulle gøre det. Ja, sgu da væk med dig, dit lorteskelet. Eller skal det ikke... Jeg har lige fundet redstone, så hvis du vil have noget, så er det bare nu. Okay. Gå nu væk med dig, lorteskelet. Også dig, din lorte creeper. Creepers, de er egentlig ikke så farlige. I stedet der havde jeg dem overalt på jorden. Nu er jeg ikke pænt ligeglad med dem. Nu er jeg egentlig bare glad for at nakke dem, på grund af, at de giver mig gunpowder. Okay. Så er det, jeg skal bruge til at lave splash potions. Jeg tror lige, og det jeg skal finde ud af, hvordan det er, jeg kan heale. Altså lave heal potions. Lækker cobblestone. Nu har jeg ikke mere pickaxe. Jeg kan til godt, at din inventory, den er fuld. Det ved jeg godt. Det er fordi, jeg har fundet cobblestone. Jeg ved egentlig ikke, hvor mange stacks jeg har. Men nej, altså hvis det er, I vil vide, hvor meget det var, vi havde minet, så kan jeg sige så meget som, at vi havde sådan 2 hele double chests fyldt med rent ud bare cobblestone. Det er faktisk rigtigt. Fyldt med pis og lort, som vi ikke kunne bruge til en skid. Nej, vi havde kun en enkelt double keys fyldt med pis og lort, som vi ikke kunne bruge. Lige med en helvedes masse iron armor. Og det var også den dag, hvor det var, vi fik alt det her diamond. Og det er lækker diamond. Og folk tænker sikkert, fuck, I har fundet meget diamonds. Og svaret til det er, yeah. Det har vi. Vi har været fucking heldige, lad os sige det på den måde. Ja. Og vi har vores miner er kæmpe store, vi gider virkelig ikke at vise dem alle. Fordi vi har virkelig bare lavet miner, som bare går
jeg ved ikke hvor langt henad. Altså normal street mining, det er vi altså også bare lavet, og det er virkelig bare sindssygt så meget vi har lavet. Rune, jeg har lige smidt et enderøje ind i de forskellige steder og sådan noget. Jeg har 16 redstone. Siger du ender øje, men ikke Nej, ender perle? spider eye, mener jeg. Nå, jeg troede lige, det var et ender eye. Altså, der er jo det der Eye of Ender jo. Ja. Det vil jeg kraftedeme aldrig nogensinde smide en random kiste. Nej, de kan bruges til rigtig meget. Det er en fucking legendary ting. Man skal bruge dem. Jeg mener, man skal bruge... Er det ikke 12 af dem? Jo, man skal bruge 12 af dem for at komme til ender. Nå. Som nok er det, vi går faktisk godt gør os parate til. Hvorfor ligger der 3 gange 16 æg der? Dem havde jeg på mig, og så gik jeg ned i min... Det var sådan her tidligere i dag. Tak for læbers lige olie og jern og sådan. Jeg beholder lige mit kul. Pile, dem kan også rigtig godt bruge... dem jeg ikke godt kan bruge. Nå, jeg tror, jeg går op nu. Okay. Ja. Oh. Wow. Ja, og det her, det er så mit hus. Det er sådan næsten færdigt. Jeg er i gang med at bygge et enchantment område heroppe. Og så ja. Sådan umiddelbart mit hus, det er overhovedet ikke færdigt. Det er kun under opbygning. Jeg har manglet sten, som bare helvede, det er derfor det er. Og jeg er ikke givet at gå ned i mine, tro mig. Bare første gang jeg havde gået ned i det der mine efter, det var vi bare lavede de der 5 timer, hvor vi bare gik og minede. Jeg gad virkelig ikke. Jeg gad ikke derefter, så har jeg var næsten ikke gået ned i dernede her. Jeg kommer lige hen til dig. Man bliver nødt til at bruge fly for at komme op til dit hus næsten. Ja, Okay, skal vi gå op og se på Runes hus først? altså først så går vi jo lige ind her. Her der har vi sådan bare min normale, min kiste og sådan lidt, min furnaces. Og jeg har ikke fået citeret noget. Så går vi lige over det hernede. Den ligger over på sådan en omvendt pyramide. Hernede har jeg min æggefarm, hvor kyllingerne bare altid dør. Spørg mig ikke hvorfor. Så har vi min Ward farm. ja. Som jeg har. Og så går vi lige det op igen. Så går vi lige det herhen. Så kommer vi op her. Der har vi mit bryggeområde. Og jeg har alle mine wards og sådan lidt. Ja. Det lever det alle mine redstone og sådan lidt. Redstone, det skal man nemlig bruge til at opgradere sin furk, var det nu, at man... Når til at opgradere sin potions, det var det hedder. Og her har jeg så potions. Nej! Vil du skyde mig ned med den, eller hvad? Ja! Fuck, det var en nar, du var. Her har vi en sådan charmant table. Ja, som spørger mig ikke hvorfor, men det gider ikke endnu at opgradere til level 30, eller hvad det. Nej, det gider kun at opgradere til level 20, det er pisse irriterende. Ja, det er det irriterende ved den her potion. Den skal jo kun ind ned på et halvt hjerte. Ikke længere. Og det er også noget, der står der, hvor den er blevet beskrevet inde på den guide, jeg har fundet. Den vil skade dig, men den vil ikke dræbe dig. Okay, skal vi så kigge på mit hus nu? Jamen det var det først lige, det går op med noget. Med de her bufferfish, dem skal bruge til potions, der giver... det gør, at man kan trække vejret under vandet. Så går den nedad. Fuck, der er jeg heldig at lande i vandet. Her har vi mit hus. Hans kæmpe enorme hus. Her har vi sengeområde. What the fuck? Hvad er der? Okay. Du kan godt se det der med sengene, ikke? Ja.
What the fuck, de er bare skåret midt over. Nå, her har vi mit enchantment rum, som herinde kan den godt enchant til level 30. Ja. Noget, som jeg er godt træt af. Og så har jeg nogle enkelte potteplanter. Skal vi gå ned eller op først? Hvad synes du? Gå ned. Okay, vi går nedad. Hernede er min farm. Ja. Min lille bitte sjove farm. Og så har jeg nogle kyllinger hernede, hvor der faktisk er nogle æg, som jeg godt lige kunne bruge. Tak. Så har vi hans køer. Og får hernede. Der skulle også gerne være nogle får hernede. Ja, der er et får, hvad jeg kan se. Og så, ja. Og så går vi lige over det ovenpå. Deroppe har han sin anvil, en ender chest, hvor jeg har mit, de er sådan lidt. Og sin mange chests med furnaces og sådan. Og crafting table. Og nej, han har ikke brugt kreativ til det her. Som sagt, den der mine. Altså jo, ender chesten har jeg brugt det til. Ja. Men det... Hvordan er det overhovedet, man laver sådan en? Det er en ikke. Jeg ved ikke engang, om man kan craft sådan en. Ja, nej, det ved vi ikke, og det gider vi heller ikke at finde ud af. Lige nu i hvert fald. Nå, jeg tror, jeg vil egentlig få lavet mig chest til der forbandede sten. Jeg skulle gerne have nogle planker et eller andet sted. Spørg mig ikke hvor, men jeg skulle gerne have dem. Lol. Der. Nå, det er fordi jeg flakker. Jeg har sådan en masse dejlige ting til redstone. Jeg har sådan lidt solar paneler og sådan lidt. Jeg gjorde det en masse chests. Slam. Og her har vi vores automatiske hvedefarm. Eller automatisk. Den er automatisk på den måde, at... Du skal bare lige trykke på en knap, og så bliver det hele havet. Og så skal du selv også... Jeg vil vise vandmelonfarmen. Den er derimod helt fuld automatisk. Man behøver ikke gøre en skid ud over lige at tømme den. Så det fungerer bare på den måde. Det er også ikke at lave den her måde. Vandmelonerne bliver skubbet op, så det er, at de kan ryge derind, hvor de også bliver lavet til normale vandmelonstykker. Så skubber de der glasstykker det ud, og grund til, at det glas, det er for, at dem her, de kan få mest muligt løs, og det er også grund til, at der er glowstone. Og så, og det fungerer egentlig ved, at når den ligger i en vandmelon, så vil redstone-signalet gå igennem vandmelonen, og redstone vil føre det ud og starte det hele. Og så vil den der blok gå ned og smadre vandmelonen. Og hvis I så er nogen, der tænker, altså som ikke har så meget forstand på redstone, og tænker, jamen så vil redstone-signalet jo også bare gå igennem den blok. Nej, det vil det ikke. Fordi glas, der kan redstone-signalet ikke gå igennem. Og så rører det ned igennem vand her, som bliver stoppet skilten, og ned i de her hopper, som lander ind i kisten. Ja. Voilà. Og så er det ikke sværere. Ja. Skulle man lave den her helt om til, at i stedet for at der er det der vand, så er det med hopper. Det kunne man godt, men jeg har set, når det er, vi har brugt den, så er der nogle af de der seeds og sådan noget, der falder helt herud, Rune. Herud. Og ligger her, hvor jeg står nu. Er der nogen, der ryger ud og gør? Nu skal jeg nok lave det klar. Lad mig lave det gå over og skaffe noget mere jord. Og det er på grund af det der vand der, som der kommer, så kan de ryge videre, og så lander de på pælen. Nogen rører der helt ned fra den her pæl her. Der er lige her, som jeg står på her. Og der er jo nok nogen, der vil spørge, er der nogen, der er blevet bandet fra den her server endnu? Og ja, det er der. Der er en person, en der hedder Vincent, som er blevet bandet, fordi han fik lov til at bygge et hus. Eller han skulle jo ud i Wilderness, og så skulle han finde sine ting for at bygge et hus, men han gjorde det så i kreativ, fordi han var moderator. Så derfor bandede jeg ham. Fordi at jeg har sagt til alle her, at hvis det er, at man skal bygge ud i Wilderness, så skal man være på eller så skal man være på survival. Og han byggede sit hus i kreativ, så derfor bandede jeg ham. Ja. Eller først, så sprang vi hans hus i luften med en TNT-kanon. Og så, da han kom ind, så skulle han selv finde ud af det. Og så bagefter, så bandede vi ham. Ja. Så ja.
Jeg tror ikke, at mig og Vincent, vi er særlig gode venner lige for tiden. Nej. Men hashtag YOLO. Det går sgu nok. Ja. Du har været uvenner med så mange. Altså, du er uvenner med så mange i forvejen, så hvorfor ikke flere? Nej, jeg er ikke træt. Hæng. Og hvad, jeg har 3 æg, mand. Jeg skal ned i min farm, og så se, om jeg får en guling. Nej, flot, du har 3 æg. Jeg har fuger mange æg. Okay, kom så. Ja, jeg fik en guling. Jeg fik en guling. Du fik en gule gris. Du kan kræfte mig selv, hvem gris. Og nej, jeg gider kraften med ikke at være den klamme killing. Gule gris er en kælling. Specielt det program underfra. Seriøst, det er et lorteprogram. Lad mig se det. Det betyder bare, at det vil virkelig bare sætte dig som instant gay på vores status. Instant gay på vores status, ja. Men hvorfor vokser det her, jeg har hernede i min farm, ikke? Fordi det er dig, der har sået det. Derfor. Nej, ved du overhovedet hvordan? Eller hvorfor hedder det? Er det noget, fordi der ikke er lys eller noget måske? Altså, du skulle helst faktisk have glowstone til at lyse på det. Altså, jeg har torches lige nu til at lyse på det. Du skulle helst bruge glowstone. Jeg har bare ikke rigtig noget glowstone. Altså, hvis jeg skal have noget glowstone, så skal jeg til nether for at få glowstone dust og sådan noget. Det tager så lang tid, men jeg kan lige så godt prøve. Hallo for helvede, mand. Det tog sgu da også mig fucker lang tid for at skaffe wards. Og jeg kan lige så godt lige vise sporen i denne video. Okay, der står: velkommen til Jabscraft. Forresten, det serveren hedder, hvis nogen ikke vidste det. Så går vi her en YouTube-kanaler til hvem der har været med til at bygge serveren og sådan noget. Der har vi... det er Rune. Scantress Gaming, det er Mikkel. Så er der Jabs Hardcore, som er mig og Magnus selvfølgelig. Og så er der Gaming Nexus, som så er Mathias. Ja. Så går vi over til Rangs. Så Owner, det er mig. Co-owner, det er Rune. Co-owner, det er BS. Og Mathias, han er admin. Og så en, der hedder Mads, han er mod. Og så Scantress, han er plugin master. Ja. Og så har vi regler her. 1. Skriv pænt til alle. 2. Admins ord lov. 3. Ikke play om rangs, /GM eller items. 4. Grief er tilladt. 5. Respekter hinanden. 6. Hacks er ikke tilladt. 7. Kontakt staff, hvis de her regler bliver brudt. Og her der kan man få nogle, der kan man bare få en book and quill, og så hvis man har en idé, så kan man putte den, så kan man droppe den her, så tager vi idéerne op til en møde. Til møde hedder det. Ja. Og så kan man warp til vores jail, vores bum, som er vores helt eget minigame. Så er der vores PvP arena, og så bare en helt anden arena, og så vores spawn. Ja, og så ja. Vi kan lige så godt lige vise arenaerne. Jeg viser lidt rundt. Arena. Den her arena, den er faktisk bygget af ham der Vincent. Men og den siger vi selvfølgelig tak for, men nu når han er bandet, så tænker jeg bare, at vi kunne lige så godt beholde den. Altså. Ej, han har faktisk gjort rigtig meget godt for den her server. Ja, det er sådan, der er bygget kuplen her for eksempel. Han har bygget rigtig meget faktisk. Og så tager vi hen til vores PvP-arena, som vi alle sammen faktisk har bygget. Og der er også lidt forskelligt i den her arena her. Ja. Og så kan vi lige vise vores... Jeg viser Bum-Bum-arenaen. Okay. De simple regler af Bum-Bum, det er, at der er så mange spillere, som der kan blive inde i den her lille bitte arena, der er her. Og så falder der sådan set TNT ned i hovedet på dig, og så er den sidste, der overlever, vinder. Og hvis det er, at alle som de dør på samme tid, så er det den, hvor der sidst står, at han blev sprunget i luften, der vandt. Mm. Og det er selvfølgelig den admin eller moderator eller sådan noget, som der styrer Bum-Bum-lejen på det tidspunkt, der bestemmer, hvem der vandt. Så den, som der sidst står blown op på hans skærm, er den, der
hvad det hedder, vinder. Og så kan man vinde nogle gode items og sådan noget. Og dem skal man selvfølgelig gå tilbage til sit hus, eller i sin ender chest, med inden man går i det næste. Fordi ellers så næste gang der er nogen, der kommer derind, så kan de jo tage de ting der. Og det er måske helt klogt. Ja, så altså Bum Bum, det er meget på eget ansvar. Ja. Men det er i hvert fald en rigtig, rigtig sjov minigame, som både mig, Rune, BS, Mathias, Mikkel og Mads og så Amda Vincent, vi har alle sammen prøvet en runde af det der Bum Bum, og det var fucking sjovt. Fordi det er simpelthen så sjovt, man prøver at flygte fra TNT, der kommer flyvende ned i hovedet på en, altså. Ja, det her, det var bare så, hvor det var en 3 gange mindre bane. Ja. Og tro mig, det er også 3 gange sværere. Jeg kan ikke klare parkouren her. Jeg prøver lige den her parkour her ved, som der er på eller tæt ved spawn. Ja. Vi har sådan en masse Nej! Fuck. Og en anden ting ved Vincent, som vi ikke sådan rigtig kunne lide. Han blev ved med at sige, at vi var noobs til Minecraft. Ja. Yeah. Det er ligesom at Mads' lille søster. Tro mig, I vil ikke møde hende. Det er bare sådan, fuck, han ligner en noob. Altså. Da vi spillede Roblox, og vi så havde sådan noget tøj, som der ikke så sådan virkelig sindssygt ud, så sagde hun bare, fuck, det er nogle noobs, mand. Jeg tænker sådan lidt, det kan godt være, at hun ikke er noob, eller sådan noget, at hun ikke ser noob ud, hun har måske brugt penge ind på spillet. Men ja, hun også. Hvem fuck bruger ægte penge på fucking Roblox? Ja, altså, det var sådan set bare lige noget for at prøve. Vi spiller det overhovedet ikke ret til. Nej. Altså, det er sådan, hvis det er, vi keder os rigtig, rigtig meget, så kan vi finde på det. Der er faktisk en server derinde, som der er okay sjov. Ja. Okay. Eller der er faktisk. Det er en server, som hvor man er inde sammen med en hel masse andre, og så gælder det om at overleve alle mulige katastrofer og sådan noget. Ja, survive the disaster. Ja, survival disaster. Nej, survive the disaster. Nå. Jeg er sulten. Spiser noget brød. Og så var der også. Jeg har fået nyt skin. Hvis nogen af jer har set mit skin før i tiden. Ja. Sådan der ser mit hoved ud. Jeg ikke bare ligger. Kig direkte ind i de der røde øjne. Og vi så også lige mit skin. Der. Hvor fuck er du? Nå, det er det mig. Ja. Synes du det skal være første episode? Ja, vi stopper jo nok nu her. Men i hvert fald, det har i hvert fald været hyggeligt, kan jeg sige så meget som. Det jeg elsker op til. Og jeg ved i hvert fald her om snart, så kommer jeg til at bygge min automatiske græskarfarm. Fordi jeg gerne vil have en masse tærter. Græskartærter. Ja, men i hvert fald det bliver til næste gang. Så må I jo hygge jer. Husk at gå ind på tjek begge kanaler. Det er nok Jakob og BSS, der har flest. Ja, sådan hvad fuck var den hedder? Subs. Ja, subs. Eller og videoer. I må også gerne. Wow, lag. Din stemme lagger. Og så håber jeg egentlig bare, at der er bare lag, mand. Hvad sker der? Jeg blev timeguard. Jeg kan godt kigge det. Der har du grunden. Nå, så er det også det rigtige tidspunkt at lukke det ned. Jeg kan faktisk bare lige vise IP'en her. Her er IP'en. Skriv den ind, og så kan I komme ind på serveren. Så behøver jeg nemlig ikke at lægge noget link. Så okay, jeg mistede så lige kontakten til Rune på Skype, kan jeg så lige høre. Men så ses vi. Så husk at subscribe, like, favorite og del, og så ses vi en anden gang. I må have det godt til sidst igen. Tjek min kanal. Husk Hej. Tjek Runes kanal. og det hele. Og så håber jeg egentlig bare, at I vil nyde vores videoer. Vi elsker i hvert fald at lave dem. Nyd vores videoer, ja. Vi skal nok også lægge noget Håber vi vil. lol og sådan lidt ud her i dag. Der kommer nok også lol og alt muligt andet ud. Så. Der Men ja, vi ses. rigtig meget her. Så husk at subscribe, like, favorite og del, og så ses vi en anden gang. I må have det godt til vi ses igen. Hej.